Er du vanemenneske, og har du svært ved at tage dine dårlige vaner væk typisk i en hverdag? Det kunne være, at du lever ret usundt, eller det kan være, at du typisk ikke rigtig fået trænet nok. Så skal du se den her korte film her. Det er typisk det, at hver gang jeg har nogle kunder løbende, så anbefaler jeg dem, at de starter ud med at tage én vane, én dårlig vane, og lægge den om til positiv vane i stedet for. Det kunne være typisk, at du gerne vil tabe dig, og der er selvfølgelig mange faktorer, der spiller ind i forhold til et vægttab. Eksempelvis med, at man skal begynde at lægge kosten om. Og det, der er godt at gøre, det er, at man tager én vane. Lad os nu sige, at du spiser rigtig meget sukker. Så skal du starte med at undgå at indtage sukker. Og det gør du typisk i en vis periode. Og så skal du tage en anden ny vane, som du lægger ind. Så det, der er meget vigtigt, det er, at man ikke tager alle sine vaner og lægger dem om fra starten af. Fordi det kan være rigtig svært i forhold til, hvis du gerne vil tabe dig. Derfor er det rigtig vigtigt, at du starter for småt af, og så bygger stille og roligt op. Derfor er det rigtig godt at gå ind og kigge på, hvad for nogle dårlige vaner har du typisk. Så skriver du dem ned, så har du en lang liste med dine dårlige vaner. Og så tager du én dårlig vane, og så gør den til positiv energi i stedet for. Og så har du kørt hele den her liste igennem. Det tager selvfølgelig noget tid. Og det er helt klart holdbar i den lange bane. Og det skal du gøre. Og det gør jeg simpelthen også i de kunder, jeg træner. Så siger jeg til dem, godt prøv at høre, nu har du skrevet ned i en hel uge, hvad du har spist. Så sætter vi os ned og snakker omkring det. Og så kan jeg se, okay, du har nogle dårlige vaner her i forhold til dine mellemmåltider. Der spiser du meget slik. Hvorfor gør du det? Det skal du undvære. Og så gør det personen, at i en vis periode, så dropper personen, sukker. Det er en dårlig vane. Og så tager vi en anden dårlig vane. Det kan være, at du slet ikke får trænet. Og så skal vi have noget mere træning ind, typisk i den hverdag. Så et super godt råd, en af mange gode råd til dig, det er, hvis du gerne vil have en sund livsstilsændring, så skal du tage og lægge dine vaner om, så du kan få positiv energi til kroppen. Og det skal du gøre ved, at du har en masse af vaner, og dem laver du simpelthen om til positive vaner i stedet for. Og så kan jeg love dig for, at det er nok den bedste investering, du gør, hvis du gerne vil tabe dig. Eller hvis du gerne vil have en sund, aktiv livsstilsændring. Så giv dig kast i det, og så vil jeg ønske dig en rigtig god lørdag aften. Kom ud og træn. Jeg står lige herude i, udenfor i naturen her, hvor jeg faktisk lige har været ude og løbe en tur. Og så havde jeg lige lyst til at lave en lille kort videofilm til dig derude, og nu vil jeg løbe hjem igen. Så rigtig god lørdag, og så husk på dine vaner. Lav én vane ad gangen, og så byg stille og roligt op. Så har du taget alle dine vaner væk, og så har du fået nye vaner ind, hvor du har fået mere energi. Vi ses ud, ha' det godt. Hej.